Goddag igen, og rigtig hjertelig velkommen til Handicap og Senior Magasinet. Vi er taget en tur uden for byen. Jakob, vi er kommet ned for at besøge dig, fordi du laver jo noget, der kan hjælpe både handicappede mennesker og ældre, og du skal fortælle os lidt, hvordan bærer du dig med det? Jamen, vi startede som et vikarbureau for snart 4-5 år siden. Og da kommunerne begyndte at spare på alt det her, der valgte vi så at sadle om og lave noget inden for frit valg. Og der har vi så, ja, vi har frit valg, og vi har hjemmeservice, og vi har you name it, vi har det hele. Ja, ja. Og vikardelen, hvis man er for eksempel handicappet eller har brug for hjælp, jamen så er man velkommen til at ringe til os. Så stiller vi op, og man kan sige, at det skal være en mand, en kvinde, en moden kvinde, en ung kvinde. Det skal være de behov, der er, og så prøver vi at stile efter det. Og der har vi har nogle kunder i hvert fald derude. Vi kalder dem ikke kunder, vi kalder dem ikke, ja, borgere. Brugere kan man også kalde det, ja. Og de har nogle forskellige behov alle sammen, og dem prøver vi at tilstræbe os efter. Ja. Især det her med kontinuitet. Ja. Det er utrolig vigtigt, det er den samme, der kigger ud hver gang, og det stræber vi efter. Ja. Hvordan kan det være med at have det? Jamen, kommer og de samme, du sender ud? Jamen, hvis brugeren ved, at mandag, tirsdag og onsdag har jeg brug for en, jamen så forhåndsbooker vi simpelthen bare Ingrid eller Maren til at komme og hjælpe derude, hvis kemien er god. Ja. Og det er måden at gøre det på. Nogle gange så har man behov for en 16-timers vagt, jamen så er det 16 timer, der er kravet. Og nogle vikarer, de ønsker det ikke, og andre siger, ja, det er lige mig. Og så kører det bare. Ja. Og så vil jeg jo spørge, jamen lige vil sige, hvad laver de så, når de er der? Men det er jo meget forskelligt, er det ikke rigtigt? Det er rigtig meget forskelligt, og en af dem er en borger, der har et behov for nogle forlængede arme og ben. Og der er vikaren derude, jamen hun er de forlængede arme og ben. Hvor længe? Jamen det er 16 timer, nogle gange 18 timer, og det er ud at køre bussen, det er i zoologisk have med barnet og mor og far, og jamen det er simpelthen bare en almindelig dagligdag. Og andre gange så er det en sengeliggende, det kan være en terminal, det man siger en døende, ja, som kræver en særlig omsorg. Det kan være fast vagt på et plejehjem hos en borger, der er flyttet ind, og ikke lige kan finde rundt og så videre, og personalet ikke har mulighed for at hjælpe. Jamen så har vi nogen, der kan støtte op omkring den borger her. Ja. Og det er helt optimalt, for vi har nogle dygtige mennesker til at tage sig af det. Ja. Og det skulle jeg lige til at spørge om. Hvad er det for nogle mennesker, du sender ud til folk? Det er jo typiske kvindefag, så det er typisk kvinder, vi sender ud, og det er typisk modne kvinder. Der er selvfølgelig indimellem nogle helt fabelagtige unge kvinder, der er super dygtige til det. Og de kommer selvfølgelig ud, og så har vi nogle enkelte mænd. Det er sjældent inden for faget, men når vi har, og hvis der er nogen, der søger, så er de velkommen med det samme. For der er sjældent så meget sludder. Men det er i hvert fald kvinder, vi ofte sender ud, og de kan deres ting, de er erfarne, de har prøvet det meste. Det er dem, vi kalder social- og sundhedshjælpere. Hjemmehjælpere var der i gamle dage, det her. Ja. Og så er det social- og sundhedsassistenter, og sygeplejersker holder vi os. Det er ikke noget, vi gør. Hvad nu, hvis man har et sommerhus, og man agter at tage derhen? Hvad sker der så? Ja, så noget der? Ja, sagtens. Altså, nu er det her Faxe Kommune, og hvis man er borger i for eksempel Næstved eller en anden kommune og holder ferie i Faxe Kommune, det kunne typisk være fedet, jamen så retter man henvendelse til kommunen, hvor man bor, altså bopælskommunen, og siger, at man tager på ferie i 14 dage, 3 uger, eller hvad man gør, i den og den kommune, på den og den adresse, og så har den kommune, hvor man holder sommerferien, pligt til at komme ud og hjælpe. Er det noget, man selv skal gøre, eller gør du også det? Nej, ja, jeg kan godt rette, altså borgeren selv, hvis man tager på ferie i et sommerhus, skal selv rette henvendelse til kommunen i alle henseender. Okay. Men borgeren kan gøre opmærksom på, at de ønsker noget andet end kommunal hjemmepleje. Og der har de muligheden for at vælge os eller andre, hvad de nu synes ser spændende ud. Ja. Så sommerferien er reddet alle steder, og vi står gerne på hovedet. Det er helt sikkert. Vi ordner også hækken, mens de er på ferie og så videre. Så. Altså, det skulle jeg lige til at spørge på det, jeg sagde før. Hvad laver de så, dem der kommer ud? Men det er jo ikke småting, det er jo faktisk alt. Jamen, vi tilstræber at gøre det meste. Selvfølgelig har folk behov for den her hjemmepleje i eget hjem, jamen så er det først og fremmest det. Og så er det kvaliteten i den her
personlige pleje, som er så vigtig. Det vil sige, man har nogle krav, og de krav, dem opfylder vi. Fordi vi ved, hvem borgeren er, hvad er det for en sygdom, hvad er det for nogle personlige, nogle fysiske, psykiske eller sociale behov, der er, og dem tager vi hensyn til enhver tid. Og det er sådan set ligegyldigt. Men det siger, man kan godt nok der til at klippe hækken. Ja, vi klipper også hækken. Jamen det kan vi jo lige så godt, når vi nu er der, så det kan vi sagtens. Så vi kan ordne det nede toilettet og badet først, og så kan vi gå i haven. Så kan vi gå i haven, og så kan vi tage rengøringen bagefter. Ja, selvfølgelig. Så det skal ikke være så kompliceret. Et ord, vi tit støtter på her, det var jo frit valg. Ja. Nu skal der altså lige sådan pensle det lidt ud, for der er jo nok nogen endnu, der tænker, hvad er nu det? Jamen, der sidder formodentlig nogen derude, som ikke ved, hvad frit valg er. Og det siger sådan set sig til, fordi de ældre har mulighed for at vælge frit. Det er sådan, det er. Er man visiteret af kommunen, og visiteret betyder, at man får nogle timer af kommunen, at man i forvejen har en hjemmehjælper, en daglig hjælper fra kommunen, der kommer ud og yder en eller anden form for hjælp. Og det kunne være, at sengen skal reddes, der skal smøres mad, eller man har mulighed for et bad, eller hvad det nu er. Lufte hundene. Lufte hundene var en gammel... ja, det gør man ikke ved, jeg tror. Men så skal de bare ringe, hvis de skal det. Men de har mulighed for at ringe ned til kommunen, i den kommune, de bor, og rette henvendelse og bede om at få snakket med en visitator, som er dem, og det er den myndighed, der visiterer folk til den ydelse, de nu får i hjemmet. Og visitator skal oplyse om, at der er private firmaer, der yder den samme hjælp, formodentlig bedre hjælp end kommunen. Man kan i frit valg, der kan man vælge det firma, man føler sig tryg ved. Man kan jo for eksempel tage nogle brochurer, alle brochurerne, ringe rundt til de forskellige respektive firmaer, spørge dem, hvad stiller I af krav, og hvad har I af muligheder, hvad kan I, som kommunen ikke kan. Og faktisk er vi jo bare et praktisk modspil til kommunen i virkeligheden. Fordi vi ved alle sammen, hvad kommunen kan, og den her politiske diskussion, og der kan vi bare gøre det på en anden måde. Og det vil vi rigtig gerne gøre. Så når en ældre har et behov eller et krav til en ydelse, jamen så er det jo det, det skal være. Har man, vil man ud af sin seng om morgenen kl. 7, jamen så skal man ud af sengen kl. 7. Helst er den samme, der kommer og hjælper, og helst hver dag. Det kan godt være, den er 7:15, men ofte hører vi også, at det kan blive kl. 11 og kl. 12. Og det duer ikke. Nu er det varmt i dag, at man ligger der under dynen. Det går ikke. Private firmaer har muligheden for at gøre de samme ydelser som kommunen. Man må ikke overskride de samme minutter. Man har et minutantal, for eksempel til et bad i Faxe Kommune. Her er det 20 minutter, og det kan man så nå det for. Er der ændringer eller tilføjelser i forhold til det her bad, jamen så ringer firmaet til kommunen og ændrer visitationen til 30 minutter til 20 minutter gange 2, eller hvad det nu kan være. Og det skal vi nok tage os af. Og man kan til enhver tid, hvis man er utilfreds, vælge et andet firma, eller et tredje firma, eller gå tilbage til kommunen. Man er ikke stavnsbundet af nogen ting. Og her i vores firma, der har vi det sådan, at vi har ikke nogen opsigelsesperiode, for er man ked af den hjælper, der kommer, eller rengøringen, eller hvad det kan være, jamen så ændrer vi det med det samme. Men det siger, du godt kunne bruge nogen en gang imellem. Jeg vil godt opfordre drengene eller mændene derude til at, hvis I er uddannet, at ringe til det, der står hernede i bunden af skærmen, og skriv lidt om jer selv, alder, køn, erfaring, og kan I lave noget god rengøring eller noget god pleje? Er I kærlige og omsorgsfulde og stabile og fleksible, så er I velkommen til at ringe. Det er helt sikkert. Ved du hvad? Det siger vi tak for nu tror jeg nok, den er sivet ind. Jamen, nej, i hvert fald. Og det var rart at høre, at der er nogen, der smøger ærmerne op og hjælper. Selv tak. Tak fordi I kom.